og velkommen til den her vlog. Lige nu sidder jeg i bilen sammen med hele min familie. Vi er på vej til Vorbasse-markedet, hvor vi skal optræde sammen med Gina, Frø og Sara. Hej nu, vi er på vej til Vorbasse, og jeg sidder her med Ellen, som går i vores klasse. Og ja, vi er bare på vej til Vorbasse, og vi sidder her og spiser morgenmad og drikker kakao, og ja, så vi ses senere. Hej hej! Sofia og Ellen, de er på ferie, og Emma hun sidder i en anden bil, også på vej til Vorbasse. Men fordi jeg kun har en danser, som er Emma, så skal min lille søster optræde sammen med os. Så det bliver mega sjovt. Men klokken den er 7:30, tror jeg. Ja, klokken den er 7:30, og det tager 3 timer at køre derhen. Så ja, det bliver en lang tur. Vi har lige spillet nu, og vi er færdige med at spille nu, så min vagt kan ikke helt mere. Og vi er egentlig kommet tættere på, hvor lang tid er der tilbage? Og vi er der om et kvarter, så ja, og nu ligger vi bare sådan lige og slapper af og sådan lidt. Og jeg vil filme, når Emma skal danse. Så de filmer, eller hun filmer, når vi sådan er på. Men ja, vi ses egentlig bare senere. Hej hej! Nu er vi kommet til Vorbasse-markedet, og nu skal vi ind og finde Emma. Hej, så er vi kommet, og vi har lige parkeret, så ja, nu skal vi hen til sådan selve markedet. Ja. Og så gik vi rundt og legede lidt sammen med de andre deltagere. Og nu skal vi hjem, men Sally hun får lige lavet sådan noget hårhalløj. Så det venter vi på færdigt, og så tager vi til byen. Nu har Sally fået lavet sin flætning færdig, og nu sidder vi i bilen på vej til Fyn, hvor vi skal overnatte på det der Lundsgård hotel. Så ja, der skal vi være i 2 dage, så det bliver hyggeligt. Så er vi kommet til hotellet, og vi har lige været i bad, fordi vi skal ud og spise i aften, men vi bor i døren i nummer 14. Nu skal vi gå ud og udforske lidt, så kom med. Så er vi gået lidt, og vi bor sådan helt derom
bag buskene der, så yes. Så vi går lidt ud her, og det her det er sådan ikke en del af hotellet, det er bare lige før man kommer hen til hotellet. Og derover er der en virkelig smuk kirke. En rundkirke, er det ikke det? Pokestop, hvis I kender bygningen. Er det et pokestop? Ja. Pokestop. Men ja, herover er der også bare en vildt flot have til. Og her er det bare en rigtig hyggelig, lidt fredelig vej. Og det der hus, det der hvide hus, det er der, hvor vi spiser morgenmad. Så ja. Så har vi fundet køerne. Men ja. Der er heller ikke heste, nope. Men nej, what? Okay, måske var det der, vi skulle spise morgenmad. I don't know. Han sagde i hvert fald, det var et hvidt hus. Måske, jeg ved det. Men i hvert fald så, ja, jeg ved ikke helt, hvad vi skal lave nu. Jeg tror bare, vi går tilbage. Så har vi spist og betalt over det hele. Og det var vildt lækkert. Jeg fik nachos, og det gjorde min lille søster også, og resten fik burger. Og nu går de derhen, fordi nu skal vi hjem og bare slappe af. Så nu er klokken mange, og vi skal i seng. Og jeg skal bare slutte den her vlog af. Det har været en rigtig dejlig dag. Og husk at like den her video, og så må jeg også meget gerne kommentere, hvis I har lyst til at se flere af sådan nogle her koncertvlogs, eller hvis I har nogle andre videoforslag. Og så må jeg også meget gerne huske at abonnere, og så ses vi bare i vores næste video. Hej!